Jørgen Rønhoff, vi skal til et afsluttende spørgsmål. Hvad eller hvem tror du kan afgøre valget? Et ord. Kun et ord. Skandale. Det, der kommer til at afgøre det her valg, det er, hvad vi journalister, vi får gravet frem af skidt og ballade om de to spidskandidater. Der vil jeg sige, kommer der noget rigtig smus frem om den ene af kandidaterne. Så ser vi et breakdown. Et fall from grace. Vi har set det tidligere. Ville Søvndal lyver om plejehjemsbesøg. Set der med skatteminister, tidligere elektrikere, der havde lavet sort arbejde. Kommer vi til at se dem hele Thorning? Hvad har hun lavet af skidt og ballade i sin ungdom? Hvad med Lars Løkke? Har han lavet noget skidt og ballade på et eller andet tidspunkt? Er der en lille sort plet et eller andet sted, vi kan grave frem? Det er det. Det er os, der afgør valget. Det er os, der fælder dem. Nu bliver det bare spændende at se, hvem er der først smus på. Tak for det. Det bliver spændende. Vi vender tilbage med flere spørgsmål efter valget.